Kom ind til Kjølby Juristen. Her får du en professionel sagsbehandling med en personlig tilgang til din sag. Vi hjælper dig, når du handler fast ejendom. Vi rådgiver dig om køb, og vi sørger for alt papirarbejdet, skøder, refusionsopgørelser og købsaftaler. Vi hjælper dig også med familieretlige sager som testamenter, ægtepagter og samejeoverenskomster, og vi varetager gerne dødsbobehandling for dig. Kontakt os på 63 18 99 94 for en gratis, uforpligtende samtale. Eller kig ind i butikken på Store Glasvej 51. Kjølby Juristen. Det koster ikke noget at spørge.